det synes jeg også. Den første gruppe hedder 50 Shades of Gay. Og de cosplayer Honey, Kyoya, Kaoru, Tamaki, Hikaru og Mori fra Orin High School Host Club. Jeg har det, guys! Vi er lige glade.
Vi åbner også om lidt. Jamen! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.